Jeg har fået besøg i studiet af Danny Mortensen. Danny kommer fra Jaslov, og lørdag åbner en ny, man kan vel kalde det IT-butik, men det er lidt mere end det. Hvad er det, der sker lørdag, Danny? Ja, det er jo åbningsreceptionen, kan man sige, hvor at, øh, jeg åbner op for et IT-firma, reparationsbæk, som man vil, hvor man kan få repareret et computer. Og øh, i forbindelse med, at jeg også er forfatter, der har jeg så en hel masse bøger udstillet. Det er jo sådan set at sige, at det er min egen private bogbutik, men kun med min egen private bøger. Hvis man kigger på forretningslivet i Jerslev, så er det jo ikke en by, hvor det de senere år er gået voldsomt fremad, hvad angår nye butikker. Hvad er der af butikker i Jerslev, og hvad er der også af marked for, for en IT-virksomhed? Altså, jeg har set folk stå op på gaden lige uden for mit hus, og så står og kigge, ah, det er vist ikke der, vi skal ind. i forbindelse med at have haft i en butik i baglokal i flere år, men det har jo ikke sendt det rigtige signal, må jeg gå ud fra. Men vi har da fået lidt flere butikker derovre i de sidste par år her. genbrugsbutikkerne, og faktisk en egen fiskehandler derovre, sjovt nok. Så lidt er der da i Jerslev. Du bor jo i Jerslev. Hvor længe har du gjort det? Siden 2001. Når du nu vælger sådan ligesom at gå mere officielt til værks med, at nu skal du give det her en chance med, med IT-reparation, salg af IT-udstyr, hvad er så årsagen til det? Det er egentlig et godt spørgsmål. Altså, jeg har brug for noget deltidsindkomst ved siden af mit eget arbejde, kan man sige. Og så øh, havde jeg lyst til at prøve at se, om der var en mulighed for det, nu hvor det kunne sende et mere officielt signal med et skilt ud af vejen af den slags. Hvorfra stammer din øh, interesse for at vide om IT? Det er jo helt tilbage til starten fra 90'erne, hvor jeg studerede som en informatikassistent ude på EDB-skolen. Så det er længe siden jeg startede, og helt tilbage til 80'erne, kommer der 64'erne og den slags. Du vil sikkert sidde inde med en utrolig stor viden øh, om IT, og du har også en stor samling af forskellige ting på din private bogpæl. Også nogle gamle ting, det som nogen vil kalde rariteter. Øh, hvorfor det? Jamen, øh, jeg kan godt lide ældre IT-udstyr. Det der med at vide lidt om, hvordan tingene fungerer for bunden er. Sådan tilbage til rødderne. Og øh, ude i min lille butik, der vil altid være en anden ting til udstilling fra gamle dage. Jeg skifter lidt en gang imellem, så man kan se det der gamle skidt. Sjovt nok virker det hele, men det er der i ældre dato. Jeg tror, at hvis det ældste vil være omkring 35 år gammel eller sådan noget. Nu om stunder er der jo IT i alting. En bil, det er jo nærmest en mindre eller nogen vil sige større form for en computer. Når jeg sidder og interviewer dig her, så er det ikke som i gamle dage, da jeg startede på radioen i 1990 med en spolebåndoptager. Nu er det selvfølgelig en computer, der i bund og grund optager det, vi sidder og taler om. Der er sket en utrolig stor udvikling gennem de sidste, lad os bare sige, 25 år. Er der ting, der er blevet dårligere også? vil jeg ikke sige. Altså, det er mere stabilt. Det er mere stabilt. Altså, når jeg kigger tilbage på de første computer, jeg havde, altså, jeg har præsenteret flytte computer tre skridt hen over og så gik den i blå skærm og gik den ned. Altså, sådan lidt den der måde der. Så, så i, virker bedre i dag, de er billigere og mere udbredte. Alle har råd til en computer i dag. Og man kan også se, hvad det gør for samfundet. Altså, dem, der har adgang til computerudstyr, jamen altså, de er lidt mere med, kan man så sige. Hvis nu folk udover skal investere i noget nyt IT-udstyr og gerne vil have repareret noget hos dig, hvad kan du så? Jamen, jeg plejer nok at kunne bringe selv gamle maskiner op til et brugbart sted. Øhm, faktisk har jeg altid lige hos mig lige tiden, i hvert fald brugt et computer til en billig pris. Og selvom det er lidt ældre, har jeg tunet det sådan, at de kan bruges i hvert fald et par år endnu, vil jeg sige. Der er reception lørdag den 28 februar fra kl. 12 til 15 på Boulevarden 16 i Jaslov. Hvad sker der der? Ja, det er så rent faktisk til kl. 16. Jeg får udvidet en time, fordi jeg fik at vide, at der var nogen, der gerne lige så den ekstra time lagt til. Men øh, der bliver der serveret lidt, lidt øh, panik i ævelskiver, og så et par og så hvis man kan lige gløk, så bliver det også lige helt på ved siden af. Og det er jo altid godt med noget godt til ganen, og det har du tænkt på her, kan vi høre, men sådan rent øh, inden for dit arbejdsområde, hvad er der at se øh, og, og gøre med der? Jamen altså, der kan man se butikken, som der er derovre, øh, med de ting, jeg sat frem til udstillinger og se, hvilke vareudbud, jeg har, og høre lidt om, hvad det egentlig er for noget. Og hvis man har lyst til at se lidt nærmere på de bøger, jeg har derovre, jamen så står de frit til, tilgængelige. Og øh, har man brug for at lige at tjekke sin Facebook-profil, så er der altid en offentlig computer, der faktisk står tændt derovre. Så øh, det er sådan lidt public service, kan man sige. Og et øh, par ord om, omkring din anden interesse. Du er forfatter, du skriver bøger, mange forskellige slags bøger, man kunne sige krimi, science fiction, børnebøger. Hvor stammer den interesse fra? <laughs> det tror jeg tror, hvis man skal stille spørgsmål nærmere tilbage til 80'erne, dengang, hvor jeg kom biblioteket hele tiden. Jeg havde sat mig for, at jeg skulle starte med at læse alle bøger fra A og så ind på A. Det nåede jeg aldrig. Men at læse bøger, det kan jeg godt lide. Du er selv forfatter nu. Hvad betyder det for dig, at du har fået udgivet dine egne bøger, som står på reolen? Klap på skulderen og sige, man kunne jo godt. Vi siger tak til Danny Mortensen, og det er altså lørdag den 28. februar fra kl. 12-16, at der er reception i den kombinerede IT-butik, og der er også mulighed for at se nogle af Dannys bøger. Og det var altså på adressen Boulevarden 16 i Jærslev.